Buki, buki. Efele, Borja. Efele, Borja. Echo la mochila. Tú, que tú coye mi gen. Que tú coye mi gen, tú. Haga. Es que es como bien un día feliz, tú. Ok, mi ma. Tu florena, la va. Asusta, hengro. Hun bare hopper ud af det her hjerte. Hun bare hopper ud af det her hjerte. Hun virkelig bare hopper ud og stikker af for jer. Og det kan jeg godt se. Det er meget, meget tavligt. Ej, hvor det er tavligt. Nej. Går ud, så ligger hun og brækker også, så ligger aviser. Ja, en helt bunke friske aviser, dem tror du skal ligge tyk i. Nu skal jeg vise dig, hvad man gør ved frække hunden. Wupti wupti, boller for kube er du. Sådan. Og så kan man gøre sådan her, så bygger vi om på det hele du. Så kommer der flere fliser på, så kan I ikke nå ud. Nej du. Det giver vi fandme ikke. Nej, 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 du. Ja, kan I synge i kor? Er det korsang, det der? Ja? Er det lidt korsang? Ej, hvor er I dygtige til at synge. Tra-la-la-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la-la-la. Ah, hundehoved. Ja, jeg har fjernet din skammel. Du blev lige så dygtig, du kunne selv, hva'? Nu er jeg til at have min morgengrav. Ja. Du skal have noget morgengrav. Noget højere. Nå, gør der møser. Jeg er ikke på møser i sang, så. Det var så, det er forfærdeligt. Det er meget forfærdeligt. Jeg kan godt se. Åh, det er så forfærdeligt. Fyste piger. Jeg har ikke kaldt på møser i sang. Det kan vi. Det kan vi godt få møser i sang. Og så frække jer. Ja. Skal I ikke gå hen og ligge der og sove? Jeg har fået mad. Mormor har været tidligere op og give jer mad. Ja. Det har de. Åh, og møse det også, ja. Ja, men jeg er så søde. Ja. Eller bare gælde dem ud, du. Og så siger vi godmorgen derude. Det er en god dag.